Hej, mit navn er Christian Thorum. Jeg er projektleder i en mellemstor elvirksomhed, der har været på markedet i mere end 30 år. Det, jeg virkelig elsker ved mit arbejde, er, at jeg kan udfordre mig selv på nye og helt særlige måder hver dag. Jeg har også det privilegium at arbejde sammen med andre. Og et tæt samarbejde med andre er noget, som jeg elsker. Selvom definitionen af tæt samarbejde med andre er blevet grundlæggende ændret for nylig. Da corona begyndte, var jeg ret bekymret. Jeg havde ingen idé om, hvad fremtiden ville byde på. Jeg vidste ikke, om jeg kunne beholde mit job. Jeg var først lige startet, og min hustru og jeg havde netop bygget et nyt hus. Jeg frygtede virkelig, at jeg ville miste mit levebrød. Min hustru og jeg satte os ned og talte om, hvad vi nu skulle gøre. Vi besluttede, at jeg måtte tage en snak med Robert, min chef. Og vores samtale motiverede mig virkelig. Han sagde lige ud: Christian, vi skal nok komme igennem det her sammen. Bare rolig. Vi lavede en plan for, hvornår personalet skulle være til stede på kontoret. Vi udstyrede vores teknikere med korrekte masker og udarbejdede et adfærdskodeks for virksomheden. Til trods for vores indsats fik vi bare ikke opgaver nok til at starte med. Vi indså hurtigt, at vi var nødt til at agere på en anden måde for at afdække helt nye muligheder. Så vi afgav tilbud på utrolig mange opgaver. Flere end nogensinde før. Fra februar til april beregnede vi tilbud til i alt 31 forskellige projekter. Det havde vi aldrig gjort før i det omfang. Det var et udmattende arbejde at holde styr på forskellige deadlines og research for at finde den bedst mulige pris. Det var en udfordring for os alle, der var involveret. Lige fra projektlederne og til vores indkøbsteam. Men alle hjalp hinanden hele vejen igennem. Og så fik vi den her mail. Med beskeden om, at vi havde vundet vores første job. Og med at udskifte sikkerhedsbelysningen i en stor udstillingshal. Det var simpelthen en fantastisk følelse af at have opnået noget. Det beviste for mig, at vi er i stand til at gøre ting anderledes. At vi er nødt til at gøre ting anderledes, hvis vi skal kunne realisere nye muligheder. Og at vi har brug for en partner, vi kan stole på, uanset hvad. Så kan vi virkelig opnå hvad som helst.